Hallo. Det vi gerne vil bevise, det er, at F-mærke er... Du skriver ikke på. Au. Vi vil gerne bevise, hvad F-mærke er, eller F-mærke af X. Hvorfor laver du den gangetegn? Gør det? Ja. Når F af X er lige med X i N. 100 p. Det er den forkerte. I N. Sådan der. Og så hvis vi gør det i GeoGebra, hvad har du så at sige? Ja, jamen, altså konceptet er, at vi vil finde ligesom hældning i et punkt, ikke? Men det kan vi ikke rigtig gøre, altså det kunne vi godt med GeoGebras hjælp, men det kan vi ikke bare sådan gøre sådan, bare sådan Du skal bevise uden det. det der. Så nu, det vi vil gøre, det er, at vi vil sætte 2 punkter ind, de her 2 punkter A og B, så vil vi lave en sekant mellem de 2 punkter, og så vil vi lade afstanden mellem dem, altså tilvæksten af x, gå mod 0, sådan så vi til sidst får et punkt. Vil du sige noget om hældningen, det der A og det der? Vi er 2 år i et. Nå, ja. For at finde hældning i et punkt, så kan man så bruge, at A er lige med, hvad er det så det? Det er Y2 minus Y1 divideret med X2 minus X1. Og så kan vi så kigge på vores GeoGebra igen, og så finde de værdier. Yep. Og det giver jo sig selv. Altså Y2, det er vores det er vores det er punktet herops y-værdi. Og det kan vi se formlen for det. Vi ved ikke helt den helt præcise værdi, men den generelle formel for det er, at det er x f af x af f af x plus delta x. Hvor er den der fucking ting her? With Der var se der. Så det er f af x plus ja, der er lige lidt forstyrrelser. Fuck lige af, seriøst. smut pomfrit. Er det nok lidt smuk af? Okay, Ja, nu er vi så forkortet vores udtryk her. ja, det har vi så ikke lige helt, Okay. fordi vi skal lige finde de 3 andre. Vi er i gang med at forkorte Ja. vores udtryk. Det andet y-værdi, det er jo så sjovt nok bare f af x, og nu tager vi den lidt hurtigt. x2, det er så bare x plus delta x, og x1, det er bare x. Så derovre, den kommer i sidste ende til at se sådan her ud. X plus delta x minus x. Ja, det bliver så bare delta x. Ja, og så kan man se, der er de 2 x'er her. Det der og det der, de går bare ud med hinanden. Yes. Så sådan der. Og så sætter vi vores det der x200 ind. Det der. Ved at sætte det der ind. Ja, så indsætter vi så funktionen. Og så får vi følgende udtryk. Altså vi indsætter funktionen i det her udtryk, vi lige har forkortet. Så det kommer til at stå... Kan du beskrive? Ja, der kommer til at stå x. Det gør der vist ikke. Der kommer til at stå x plus delta x i anden minus x i anden over delta x. Fordi det er jo bare det her op. Vi ved jo, at f af x er lige med x i anden, så det har vi bare udnyttet os af den her ned. Vil du forkorte det? Det kan gøre det der.
Altså man forkorter det altså. Ja. Ja, så forkorter vi så det her udtryk til, at det bliver x i anden plus delta x i anden plus 2x gange delta x minus x i anden over delta x, ikke? Jo. For det er jo bare kvadratsætningen, vi har brugt Ja. på parentesen. Yes, og det kan vi så yderligere forkorte, fordi vi kan se, at altså, parentesen kan vi bare fjerne nu, og så kan vi se, at de to x i anden, når de går ud med hinanden. Så der kommer bare til at stå delta x i anden plus 2x delta x. Så det ser x i stedet for z. Nå, der skal så ikke lige stå z. Over delta x. Bro. Ja, og det kan man så bare yderligere forkorte ved at dividere delta x ind i parentesen. Så der til sidst simpelthen bare kommer til at stå, hold nu ferie, der kommer til at stå delta x plus 2x. Og det er jo bare her smukt. Så den tredje trin, kan du snakke om det? Ja, altså så lader vi bare delta x gå mod 0. Herinde. Rigtigt. Jo. Og så... Godt sagt. Ja, tak. Altså det er simpelthen rigtig godt. Ja. Og jeg kan sige, så Ja, får vi så- værdien 2x. Ja, det kan du bare skrive ind i Word-dokumentet. Mm-hmm. Fordi det der, det udgår ligesom bare det sidste led. Eller det der 2x. Eller, okay. Så vi har, ja, når x det går mod, nej, når delta x, altså tilvæksten af x, går mod 0, så går delta x plus 2x mod 2x. Og det svarer jo så til vores f-mærke af x. Og lurer mig, om det ikke var det, vi ville bevise. Det er for det smukt. Det er voldersmukt.